Mountainbike med sine kollegaer, det er sjov, det er action, det er samvær, det er fælles naturoplevelser. Hvor tit gør man det? Når virksomheden kommer, så gør vi ofte det, at vi deler dem op i hold. Vi laver et racerhold og et hyggehold, så der er plads til alle. På den måde sikrer vi, at alle får en rigtig sjov oplevelse. Jeg tror, man oplever det, at man sammen med sine kollegaer kommer fuldstændig ud i noget uvand. Men de kommer også væk fra deres roller ude i virksomheden. Altså, direktøren han kører gennem den samme mudderpøl som den menige medarbejder. Så kommer folk helt pløret til, men det er sjovt nok, fordi det er jo faktisk det, som folk husker også, at direktøren og lærlingen har de samme fælles oplevelser. Hareskoven er et fantastisk sted at køre mountainbike. Der er varieret terræn, det går op og ned, og vi har det hele her. Der er easy access, motorvej, toget går her lige, så har vi faktisk også badefaciliteter at tilbyde. Det kan faktisk ikke være nemmere. Hvis man som virksomhed holder en konference i stedet, så kan vi også komme ud. Vi behøver ikke kun køre her i Hareskoven. Vi kan faktisk komme med 100 cykler, så medarbejderne kan komme ud og få noget frisk luft der, hvor I nu er. Når man kommer tilbage fra skoven, så er der store grin, så smider man cyklerne og skal sikkert have et eller andet koldt at drikke. Ender man bare med at syge. Hvis man vil mere, så kan vi faktisk også diske op med en grillbuffet eller bikeburger, som er meget populære hos os. Hvis det skal være fint, så kan man også tage over på Bryggeri Skovlyst. Det er kun 1 kilometer herfra.